Næste uges TV præsenterer næste års TV med Christian Nordentoft. Kom med mig. Og så får I et lille kig ind i fremtidens TV. Vi skal snakke om den. Den hænger her. Jeg har lige hængt den op her, ikke? Det er alligevel vildt nok. Det er lidt noget andet end at skyde en giraf eller en løve eller sådan noget. Det er helt sin egen art. Det synes jeg er sjovt. Prøv at se. Du skal bare lige se. Er den ikke fed? Er den ikke fed? Det er et rigtigt trofæ. De har ikke fået færd deres endnu. De aner ikke, hvad vi er. Nå, kom over mod os. Der er to. De er der. Ja, skyd dem. Yep. Rolig. Yep. Så er det. Må jeg hente den? Ja. Yeah! Du skal i gang med at rense de her nosser. Okay. Jamen, jeg er frisk. Vi skal nok ikke få mange hår med. Hvad er det, det? Jeg kan ikke lade være at tænke lidt sure her på det her. Nu går jeg altså i gang med det her neglearbejde. Jeg tæller på. Ja. Jeg renser negle. Prøv at se de her. Åh, de ser fine ud. Det er sådan en gammeldags rigtig bondesuppe, vi har gang i, ikke? Ja. Altså, jeg synes, det er vildt fedt at være med og sådan noget, men på en eller anden måde, så er det alligevel ret grænseoverskridende, at vi tilbereder den menneske. Nej, det er fedt. Det, du laver nu, det er jo progressiv madlavning. Okay. Altså noget, hvor vi går ind i det og går fremad, hele tiden rykker os. Jamen, det kan jeg godt se. Sådan. Howdy. Hvad har du med? Jamen, jeg har jo, jeg tænkte, det er sådan noget mørkt. Kraftigt kød, der har vi brug for en mørk, kraftig øl i en sort flaske. Skal vi starte med at smage den der? Kom. Det synes jeg. Ej, det smager alligevel godt nok lækkert. Altså, det er simpelthen selve hovene, vi har kogt med på, for at prøve at få noget af den der neglesmag ned i. Neglesmag? Sådan. Hvad skal vi fortsætte med? Salat og indmad med rosenkål. Det er sluppet godt fra. Åh, det kan jeg godt lide. Og, det her. Det er godt. Det er ikke sejt. Det er det ikke. Det ikke smager sejt. Rigtig fint. Prøv at hæv i flasken. Nu sker det. Nu skal vi til det. Og der kommer et nyt afsnit i næste uge. Og man kan vel sige, at den bedste modgift mod angsten, det er humoren. Eller? Præcis.